Nå, lad os til casinoet. Og gamble. Det er ikke så langt væk egentlig. Det er lige herinde. Goddag. Ej, det synes vi skal bruge mobilen igen. Ja, flere racerløb. Oh, detective, I can't tell you how pleased I am that you're playing along with my little game. You literally cannot imagine what it's like to be so intellectually removed from the rest of the human race. I couldn't honestly say you offer me a battle of wits, Dark Knight, but your feeble resistance makes a pleasant change from the instant capitulation of everyone else. Jeg er dygtig, jeg ved det godt. Eller hvad han nu end sagde, jeg fulgte ikke rigtig med. Jeg var træt af at høre på ham. Nå, hvad er det her nu? Oh dear, Dark Knight. What a pity you couldn't bring the Batwing to this one. Ja, vi skal ud og sejle, ja. Har jeg en batbåd egentlig? Batboat, det ville egentlig være ret fedt. Jeg er der nok et eller andet sted, garanteret. Bare ikke i det her spil her. Nå. Så prøver jeg da bare ordne det selv. Ja, det ser sådan ud. Riddle me this. Skal lige have noget opadgående op at køre. Okay. Hurry along, Dark Knight. This isn't rocket science. Altså, hvis det er raketvidenskab det her, hvis jeg synes det er det, så er det også. Så er det altså også. Operates with object when triggered the mechanism by pressure. Så det der. Nå, det var ikke nok. Multi-battering. Niks. By pressure. Stumped, Dark Knight? I can see your brain flying through the possibilities. Så skal jeg vist holde hele vejen derhen, eller hvad? Hvis nu tager noget tilløb, og så gør det der, så kan det være, at jeg kan få det til at lykkes. Nej, jeg skulle holde den, det er rigtigt. Ej, jeg fik den næsten. Okay, det virker vist til at være det. Nu har jeg den. Seriøst, oh my god. Nu er den der. Jeg tror, jeg fik den. Good, Dark Knight. Since you insist on dressing like a flying rat, I thought I'd put those abilities to the test. Skal jeg gøre det mere? Sådan helt alvorligt. Ja, okay, jeg skal vist stadigvæk gøre det herfra. Og så bare glide mod venstre. Bat, the only mammal capable of flight. Since all you do is glide, you're actually a variety of squirrel. Fint nok, så skal vi gøre det endnu mere kompliceret nu. Ej, det tog mig så mange forsøg lige før. Nu skal jeg bruge endnu flere forsøg, garanteret. Eller hvad? Eller ordner det af. Jeg fik den i første forsøg. Nu skal jeg også bare derind igen, jo. Contrary to popular belief, very few bats survive on blood. Most species subsist on insects, whereas you prefer to live off undeserved praise. Og så skal jeg herind. Okay, jeg skal bare blive ved os. Oh my god. Ellers så tror jeg ikke, det er så behageligt. Hvis jeg... Dammit, kom du. Helvede, mand. Ja. You got there eventually, making you literally
nearly as capable as the digit-flapping mammal you pointlessly pretend to be. Your next key awaits you. Høj, du irriterende det her. Er du så færdig? Men der er stadig lidt tilfredsstillelse over det egentlig. Catwoman needs my help choosing a key. Okay. More cabinets. Great. I love this part. Okay, så det er vist fra denne her vinkel af. Hvis ikke jeg tager meget fejl. Okay, så er det nummer 2 her. Ja, det var vist den her. Lige ved sikker. Ja, det var det. Okay. Time to possibly maybe die. Possibly maybe die. Jeg er ret sikker på, at det er den. Jeg elsker stadig de gummier, der har i baggrunden. De er så dejlige. Hey, 4 tilbage. Wow. Well, this is not how I wanted to spend my night. Another The key burning collected. question. I trust you're not giving her false hope, detective. Meow. Nå, men det var da også veldig sjovt. Good. More fun. Nej, så skal vi samarbejde igen. Det var jo fedt. Vi skal derind. Åben! Se som åben op. Tak skal du have. Så, hvad skal vi nu? Midler. Der var du. Well, Dark Knight Detective, you have passed another test. I cannot help but admire the spirit with which you have thrown yourself into a task for which you are woefully under-equipped. I almost feel guilty when I contemplate what's coming, but not so guilty that I'm going to call it off. Head back to the orphanage, Detective. Another of my riddle rooms is waiting. Ja, vi skal vist lave noget med Catwoman igen. Når han kan komme op herfra selvfølgelig. Hvor langt ned i jorden er det her også lige? Wow. Sådan der. Nu skal jeg hjem. Og vi fortsætter selvfølgelig stadigvæk med Catwoman. I'm going back to the orphanage. Celine is waiting. I can only imagine what cruel game Mr. Nigma has in store for you and Miss Kyle. Sikke en fin parkering. Jeg kan stadig komme på bilen. Fantastisk. Nå, hvad skal vi så lave nu? Det mindste skal jeg ikke rode med Batmobilen lige den her. Det vil jeg være lidt træt af. Hvis jeg skal være ærlig. How are you doing? Can't fault the entertainment. Eddie just lectured me on the 13 innovations that let him pack this collar with his custom-designed plastic explosive. You must be honored. At being what? Your motivation? Come on, the next puzzle room's waiting. Jeg tager næsten gæt på, at jeg skal ikke huske på det her. Jeg ved det ikke, når lad os bare prøve at gå ind. Wow, teleportering. Greetings to my costume contestants. Your next challenge is simple. Guide an electric charge to its destination. I hope the varying amounts of pressure don't get to you. Jeg får lige pludselig Heavy Rain flashbacks her. Another one? What's Eddie's problem? Fanatic narcissism, egocentrism, and megalomania, crossed with severe obsessive compulsion. Okay. Thanks. Don't mention it. Don't mention it. Yeah. Nå. Okay. Vi skal lave den her. Eller er det bare der nøglen er? Det er vist bare der nøglen er. Derhen er det der. Bare på opstopperen? Eller hvad? Hvad skal vi gøre? Eller hvad stod der? Objects. Hey, kom nu. Jeg fik ikke læst. Activated by pressure. Jamen jeg står på den nu, hvorfor er der ikke noget? Skal vi begge to op og stå på den? Jeg kommer. Nå, okay, det var så ikke det. Fantastisk. Men hvad skal vi så gøre? Ja, den her måske. Ja, så skifter vi. Move over, would you? My counterweights move further when I step on the pads. You are getting older. Maybe it's time to add a few extra notches to the utility belt. Fed med joke. Helt vejen op.
Nå, det er fordi, at de vejer forskellige ting. Så hvis jeg går af, og Catwoman går på her. Ja, jeg vidste det. Catwoman vejer lidt mindre end Batman. Åbenlyst jo. Så vi skal jo starte fra et sted af. Hvor er det, vi skal starte fra? Nej, det burde være den der. Ja, jeg vidste det. Nå, okay, den starter herovre fra. Jamen, så starter vi da bare herovre, hvis det skal være på den måde. Det var her, at Catwoman var for let. Det er Batman, der skal stå her. Det må være Catwoman, der skal stå her, eller hvad? Og ja, det ser ret meget. Ja, så skal den hele vejen op der, så vi skal begge to hen og stå der, tror jeg. Ja, det må det være. Så kører den der. Ej, hvor yndigt. Fin lejesager. Vent. Nå, okay, man skal time det. Okay. Nej, jeg skal blive stående. Indtil den er kørt igennem. Yes. Så skynder jeg mig herhen. Så den er gået igennem der. Så skal Catwoman herhen. Nej, vent. Det er forkert, det her. Nej, men det er rigtigt. Hey, don't stop. Ja, okay, jeg er jo hyggelig. Jeg skal Batman vist af næste gang. Ej, det var så meget sjovt det her, når man lige regner det ud. Yes! Og så kan Batman videre herhen. Korrekt. Nej, wow, det var tæt på det der. Så når den er gået igennem, der er så suspekt to herhen. Det er nu. Der har vi noget lige. Eller ikke lige, det er faktisk meget god tid det her. Ej, hvor det er sjovt det her. Jubi. Så må det være her. Ja, fyrværkeri. Congratulations to the dementedly dressed duo. Your key awaits. Oh, but what's this? An electrified floor? God. Wow. What? Wow. You do it. You still owe me for Arkham City. Goodness, you figured it out already. Whoa. Meet the second generation of my android allies. I've built a variant specifically tailored to each of your dubious abilities. Den giver strøm, den der har jeg lige fundet ud af. Det minder om den der film der med Will Smith, de her robotter her. Ja, det var da meget nemt. Ej, der er flere! Fint, så bytter vi. Så Catwoman kan kun klare de røde, og Batman kan kun klare de blå. Se det. Elegant. Det var også meget smart egentlig. Var det så det? Because it takes you one step closer to the riddle that kills you. Kom så, giv mig nøglen. Nej, Batman, nu skal vi ikke komme rundt over det hele igen. Du skal samle nøglen og ødelægge den, og så bare være totalt barbarisk. Hvor er det sødt, det her. Det var fint. Så er der 3 tilbage. Eddie really hates you, doesn't he? The primal real. He's an ego-driven narcissist who can't let anyone else win. Gee, if only you'd met under different circumstances. His obsession's getting worse. He's going after my allies. Ally? After this, I think we should dial it back to known associate for a while. Lidt kompliceret, men This hvordan was kommer jeg ud? nothing, Dark Knight, nothing. A new trial awaits you, detective, by Divinity Church, and I'm waiting too. Ja, vi skal hen i kirke. Hen og beboerbøn. Eller bare hen og bebøn, for der er ikke nogen borgere i kirken. Så mange i hvert fald, ikke så mange. Plejer i hvert fald ikke at være.
Det er ved at være mange år siden, jeg var i kirke, så jeg kan ikke huske det. Det kan være, at de har lagt sofaer og borde og sådan noget i mellemtiden. Great news, Bat. Nej, men jeg må hellere vente. Nej, okay, fint nok. I was just hanging out. I'm headed to Divinity Church. Jeg vil høre, hvad det var, Joker ville sige. His pride won't let him. You'll break his spirit, sir. I'm very confident. Girlfriend, tell you how cool. Don't worry, I asked. She's totally cool. Nå, vi fortsætter bare med... Scratching post. She also says, ow, ow. There's a bullet in my sternum or a broken heart. Det var vist for sent, det der var det ikke. Ja, det var det. Det er tredje gang, jeg kan det eller sådan noget. Nå. Vi skal ind i kirke. Som er lige her, heldigvis. Batman. Undskyld. Nej, vi skal ud og køre. Vi er fat på bilen igen. Ud og køre racerløb eller noget. Det er ikke uhyggeligt. Jeg elsker det. Jeg elsker det så meget. Unexamined life is not worth living, detective. And I've been wondering why I let you aggravate me so. You're a cheat and a liar. A dressed up strongman playing with expensive toys. World's greatest detective. Ha! And everyone from Gotham to Star City believes it. I cannot abide a fraud detective, a dilettante masquerading amongst his intellectual betters, stealing every last scrap of appreciation, dignity, and respect. Respect. Riddler, hvad eller andet. Jeg kunne ikke nå at læse det der. Det er 5 linjer, man skal nå at læse, jo. Hold det helt op. Jeg burde egentlig snart få Batmobil vasket igen for en ret. Welcome, detective, to the drain I'm going to figuratively and quite Nå, det var possibly ligesom den literally mission der. flush you down. Nå, okay, ikke den vej. The goal of this aquatic examination could not be simpler, detective. Lower the water, like so. Hvordan? Before that, however, it's time for a riddle. Riddle me this, detective. What do bats do when they're at home? De sover. Eller... Så skal jeg godt tage ned her, ligesom missionen der før. Careful, detective, or those blades will open up the car like a tin can. You being the expired hunk of stale meat inside. Så er der et sted, hvor der er det ikke er... Nå, okay, det er derhen, jeg skal derhen. Fint. Utroligt, man skal bruge hjerneceller til det her også. Det bad jeg ikke om. Det var ikke derfor, jeg købte spillet. Well done, detective. I think you're getting the hang of it. Det var god. Okay, hvad skal jeg så her? Derhen. Jeg tror... Nej, jeg troede, der var en åbning der. Kan jeg komme ind i vandet mere? Det kan jeg godt. Nice. Så må det jo være... preserveret. Fedt, jeg har min egen parkeringsplads. Det er ret nice. Okay, så derhen. Det er sket. Det er lidt mere puslespilagtigt det her, uden at bruge Batmobil så meget. That's one Batman. The water might be lower, but you're still out of your depth. Skal jeg bare trykke på den så? Ja, det skulle jeg vist. Var der egentlig ikke lige... Okay, der var det vist ikke alligevel. Wow! Look at you, detective. Hanging there in that hideous machine like a particularly ugly chandelier. Det var dig selv, der ordnede det her. Og gjorde sådan, at jeg skulle bruge den her, jo. Hvad med at være så grov mod mig? Batman har også følelser. You know, detective, if I'd rigged that grapple point to detach, you could be dead in a moment. Men du vil meget hellere lege med mig i stedet for. But where would the satisfaction be in that? Jeg bliver den af mig her. You will be your own downfall, detective. I have no doubt. Og så skal jeg... Okay, jeg skal lige... det var svært det her. Ej, jeg brugte mange hjerneceller på det der. Det var svært. Du skal ikke til at regne det ud. Easy. Another switch? When the water is almost as low as Catwoman's. Ej, skal vi slås? Why don't you celebrate with my friend?
Lige bliver breakdancer det øjeblik. Take it down. I wanted you to destroy the robot. I did. It's all part of my immaculately constructed master plan. So there. Og hvor skal jeg så hen nu? Jep, så skal jeg vel putte den hele, eller hvad skal jeg gøre? What? Nu skal jeg jo derned. Men for at jeg kan gøre det, så skal denne her jo rykkes. Okay, vej. Den var der. Jeg skal hele vejen ned her. 3. Det er klart, så jeg skal gøre et eller andet her ved 2. Kan den nå hele vejen derhen? Den der kunne, kan den ikke? Ja, det ser sådan ud. Ja, det var da meget nemt. Så kommer vi op igen. Don't think I haven't been tempted by a cheap trick and a quick death, detective. But no, I will beat you fairly. I will let you test yourself against me and laugh as you fall short. Ja, han har noget af en stor mund, ham Riddler, men jeg synes, jeg klarer det her med lethed. Nå. Så skal det derhen her. Der er forfærdeligt meget udfordring i det her, men stadigvæk lidt. Og den er åben. Men det kan være en udfordring lige om lidt, jo. Ej, så skal jeg den her vej her. Ah, fint. Se, hvor det udfordrende. Excellent. You are barely keeping up to the precise degree my equations predict. Ja. Careful on your way out. Ja. Ah, der er en sensygon eller sådan noget derude, nu ser du til. Ja, det er der også. Den tager jeg da bare med Batmobilen. Easy. Hvis jeg kan nå herfra. Okay, jeg skal nok ramme det også. The line between perfectly designed riddle and unfair death trap really comes down to user error. Alt for nemt, det der. Så skal jeg også lige dernede. Ja, stop. Heroppe. Okay, det er formet som et omvendt A. Så er det til højre fra midten af, okay. Hey, Eddie. Can't we play a different game? This one's getting old. Så er det vist her. Jep, den midten viser ud til højre. Do you think he's smart enough, cat? Jeg blev med Here's den her. hoping Eddie hasn't started cheating. Gud, hvad der egentlig sker, hvis det er, at man vælger forkert. Og man så bare får en chance til lige bagefter, eller hvad der sker, jeg ved det ikke. Hvor? Well, they're not going to reopen the orphanage anytime soon. Var det det var da ikke forkert, det der, var det? Eller... Nej, jeg tog det vist efter det normale af, det er derfor. Jeg tog det efter det normale af, jeg tænkte ikke på, at jeg satte det i omvendt. Jamen, så vil vi da også se, hvad der sker, når det er, at man vælger forkert. Nå, men hvor kommer vi så hen fra nu af? Ja, okay, vi kommer bare herhen. Okay, nu skal jeg huske det der omvendt af. Can't we play a different game? This one's getting old. Okay, det er så det omvendt af. Lige her, okay, så er det den der. Oh my god, hvor føler jeg mig dum lige nu? Jeg føler mig sat med dum lige nu, kan I tro. Kan I lige bande på? Oh wow, det var bare sådan en lille detalje der, det er ikke fuldkommen forkert, eller det er det ikke. And they say black cats are bad luck. Another key, well done. Of course, you'll lose all 9 lives in an instant should I push this detonator. Hvad skal vi så lave nu? Another door unlocked. What a surprise. Ja, skal vi lege sammen igen? Ja, det var hyggeligt. Jeg elsker at lege med Catwoman. Nå, så skal jeg ud herfra igen. Og jeg går bare op her. Det er nemt nok. Det var faktisk meget nemt det her. Meget det samme egentlig.
Men nu er det heller ikke. Nu er det bare sidemissioner, det her jo. Så jeg forventer ikke, at I skal være fuldkommen udfordrende. Nej, det var forkert. Forkert knap. Og så skal jeg bare ud herfra igen. Så nu er vi også lært, at Riddler han er blikkenslager. Bump. Ups. Jeg morer for meget over det her spil her. I've always been the smartest man in the room, detective, forced to endure the suspicions and mockery of those whose meager mental faculties prohibited them from appreciating that fact. And then you appear in Gotham, dressing up your cognitive capabilities marginally superior as they are to that of the average hoodlum, in the guise of a crusading hero. And oh, how the people swooned. To the orphanage, hero! It's time to rejoin Catwoman for another trial. Jeg er nødt til at indrømme, jeg har savnet at spille det her. Efter min lange pause der. Nu er jeg selvfølgelig i pause dit hænder endnu, så folk kan stadig klemt igen, jeg har holdt pause, men jeg har virkelig savnet det her.